Jeg er rigtig glad for, at jeg har valgt den her EUX-uddannelse, fordi jeg godt kan lide den her med, vi har det faglige for X-fagene, og så har vi det erhvervsmæssige for mit vedkommende at være ernæringsassistent. Også der, nu har vi været ude i lære i et halvt års tid, og så kom på skolen og se, hvad har jeg egentlig lært ude i lære, som jeg kan bruge her på skolen, og hvad kan jeg sådan vide, okay, det her, det skal jeg lære nu, så jeg kan bruge det, når jeg skal tilbage i lære, fordi der har jeg måske manglet noget viden og sådan noget. Når vores ernæringsassistentelever kommer ind på første hovedforløb, så har vi desværre været plaget af, at der ikke har været særlig mange elever, og derfor har vi jo måttet lave de her specielle konstruktioner, som i øjeblikket ser ud til, at der er nogle fag, der bliver sammenlæst med gastronomerne, og det er køkkenfaget, det er sensorik, det er hygiejne, og så er der de mere ernæringsassistent-specifikke fag, som ernæringslærer og diætetik, som bliver sammenlæst med den ordinære ernæringsassistentuddannelse. Efter jeg kom tilbage her i lære, der synes jeg, at jeg godt kan se, de der ting, jeg har lært derude, dem bruger vi meget tid på at reflektere over og bruge både i erhvervsmæssige fag, men også i X-fagene. Vi har for eksempel teknologi. Hvilke problemer har vi haft ude på lærepladsen, som er samfundsmæssige? Det synes jeg er fedt. Jeg kan godt lide den der på kryds og tværs af det erhvervsmæssige og det faglige. Ja, så efter sådan, vi kommer tilbage fra lærer, så det har været rart at komme tilbage til sin klasse. Førhen der var vi to klasser, men hvor de to klasser også førhen havde været anderledes. Så vi kendte alle sammen hinanden rimelig godt, så der var også sådan noget at glæde sig til med at skulle komme tilbage og se alle sine venner. Og også det her med, at vi har fået så tæt et venskab nu, fordi vi ved, det er den her klasse, vi skal være sammen med de næste mange år. Jeg kender alle vores elever på EUX. Jeg har været med fra starten. Jeg har haft langt de fleste på et eller andet tidspunkt i deres grundforløb. Så de er ikke i tvivl om, hvad det er, jeg kan hjælpe med. Og Carla, hun kom for eksempel forleden dag og sagde, at EUD-holdet havde fået introduktion i det her næringsberegningsprogram, der hedder SENA, hvordan vi kunne løfte det. Og der har jeg så været inde i skema og tjekke, hvornår passer det dem, og hvornår passer det mig. Og så sætter vi os ned, og så får vi dem introduceret. Så vi som skole gør alt for, at den her uddannelse skal forløbe så gnidningsfri som overhovedet muligt. Men vores håb er jo samtidig med, at vi kommer op og får mange flere ernæringsassistenter. Vi bliver mange flere ældre, så der er brug for dem. Sådan så det er, at vi kan oprette et selvstændigt ernæringsassistenthold. Og så måske eventuelt have dem med i køkkenet sammen med toerne og treerne. Jeg ville sagtens kunne lave differentieret køkkenundervisning og så bare have teorien hver for sig.